aldrig fra rundt om det. Så havde du alligevel ret, Allan. Der kommer selvfølgelig den børnmanden badende lige ind i vores arme. Jeg gik i stå, larmede af øjeblikket fuldkommen og ufortyndet rejsen over. Så løver gående bortkom, mens en ugeunge stod i terrortvillerne. Ting, skolen skræk og rejsen og pest og plage. Og Peter Nørmands ærkekæld. Lige siden anden klasse, da Allan havde råbt, at jeg lignede en hvid flødebolle med briller, jeg havde råbt tilbage, at hans fjæs lignede en pizza med skinker og bacon, så havde jeg haft den tvivlsomme ære at være terrortvillingernes absolutte yndlingsoffer. Egentlig så er det ikke tvillinger, Allan og Mark. Man går bare i samme klasse. Vi går i 8. Men hvis man trækker det antal timer fra, som bliver tjekket, så er det ikke noget til meget længere end pære. Jeg sagde jo, jublede Allan med triumf i stemmen. Nørnmanden går altid på lukker på det her tidspunkt. Jeg har set ham flere gange. Det er ligesom et urværk. Det er en domme klokken slår ud, at nørnmanden på lukker går, skal ud og tisse en lille tår og lægge en lille arm på størrelse med et lår. Ja, vinkede jeg så videre. Og for kvalde, når han ser Allans hardskår midt i ansigtet, der ligner pizza med rockeform. Og her er vi så nået til mit absolut største problem. Min forbandede mund, som jeg aldrig kan holde lukket, når jeg skal. Det er næsten som om det ikke er mig, der styrer, men en eller anden fremmed kraft, der pludselig bare i kælderen på mig. Jeg har ikke en anelse om, hvad jeg tænkte mig at sige, før ordet er